70 rugbrød i fri dressur på Midtfyn. Vi var med, da årets folkevognscamp i dag startede. I disse dage kører 70 rugbrødselskere Fyn tynd. Vi snakker folkevognen, og interessen for de gamle kasser med den sorte røg er vokset. I dag startede årets camp for vaskeægte entusiaster. Dette syn mødte gæsterne ved Egeskov Slot i dag. Vi startede med at være 10 biler det første år, og det er ikke andet end 4 år siden, jo. Og nu er vi 70, tror jeg. Jo. Bergvarden her har kørt rundt i Alperne som patruljevogn og pillet strandede turister ned fra bjergene. Bergvagt, som du kan se her, de var i gang med at udfase deres gamle biler, og der havde de så 2 af dem her, og der var jeg så heldig at vinde den ene på eBay. Med kun 7 kilometer på en liter benzin er den dyr i brændstof. Ikke miljøvenlig, men så kan man sige, at den er fra 91, og jeg regner med, at jeg enten skal begraves i den, eller Veronica, min datter, hun skal arve den. Så alt det energi, der er blevet lagt i den, det regner jeg jo med at holde ved lige, kan man sige. Altså, den bliver jo ikke udfaset, ligesom alle de der andre små plastikbiler. Deltagerne sværger til folkevogne, og de mener selv, de har de sjoveste biler i hele verden. Jeg synes, det er en herlig bil, fordi den kan det hele. Altså, vi kan tage på ferie i den hele familien, og jeg kan hente alle ungerne på spejllejr, og jeg kan køre i grusgrav og lege med bilen, og vi kan holde ferie på Island, og vi kan køre til Afrika, eller jorden rundt for den sags skyld. Nordmændene her har kørt i cortege hele natten i deres ambulance for at deltage. Her har vi de 2 sætene, som paramedics kan bruge, men vi får ikke lov at have nogen sittende på de, mens vi kører. Så det er bare til lunch. Der kan vi lukke igen, hvis patienten skal ikke forstyrres. Den bedste er jo båren, som er jo den mest behagelige seng at ligge på. Det er 2 lag med skumgummi, og den kan rulles ut av bilen. Du kan næsten bruge det som solseng. Dagens højdepunkt er grusgraven i Aspe på Midtfyn. Vi håber, der kommer lidt regn, så det kan blive lidt mere pløre. Hvorfor det? Fordi så kan vi bedre vise, hvad bilerne kan og ikke kan, fordi alt kan køre fast, og det kan også en folkevogn jo. Jeg tror, jeg kørte selv fast sidste år som den første. Rugbrødselskerne camperer på Fyn de næste 3 dage. Det er 4 år med folkevognstræffer. Dagen i dag slutter ved Midtfyns Put and Take.